Du skal adskille æggeblommen fra æggehviden. Du skal adskille æggeblommen fra æggehviden. Vi adskiller os med hensyn til vores moralske standarder. Vi adskiller os med hensyn til vores moralske standarder. Jeg havde en moralsk forpligtelse til at hjælpe ham. Jeg havde en moralsk forpligtelse til at hjælpe ham. Kommissionen har opfyldt sin forpligtelse. Kommissionen har opfyldt sin forpligtelse. Han opfyldte endelig sine løfter. Han opfyldte endelig sine løfter. Investorer beskylder mig for uopfyldte løfter. Investorer beskylder mig for uopfyldte løfter. Hun beskylder sin mor for at have været fraværende hele sin barndom. Hun beskylder sin mor for at have været fraværende hele sin barndom. Deres mors fravær forårsagede meget lidelse i deres liv. Deres mors fravær forårsagede meget lidelse i deres liv. Jeg sværger, at der ikke vil være mere lidelse i dit liv. Jeg sværger, at der ikke vil være mere lidelse i dit liv. Jeg sværger at fortælle sandheden og intet andet end sandheden. Jeg sværger at fortælle sandheden og intet andet end sandheden.